الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. تين صحة بس بورك خفيد صلى الله عليه وسلم هنسي أوصني فيما تقول هنسي صح آمن بالله ثم استقم تقوف والله استوفست دبستي ونكست راي الله استوفست أفاد ونكست سع الله كاور توتي اتقوف الله تو أوه نسي فا أو كون ودي بسم الله سوى ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت Fuglen al hudhud fra profeten Sulaimans tid vil fly over byens sabbat, som Allah begaver med haver, floder og en masse goder. Det er oplagt af en fugl, at når den ser de her vandfald og floder og de her træer, at den flyver ned og behager sig af, hvad der er goder. Men alligevel var det, der vagte dens opmærksomhed, en kvinde og sit folk, der tilbad andet end Allah. Vær du den hudhud og brug ikke tiden unødigt ved at flyve ned til træerne, vandfaldet og goderne for at lade dig narre af den her pynt omkring, zinatud dunya. Hold fokuset, og det er tilbedelsen Allah subhanahu wa ta'ala. Vi glemmer tit at tage de her forhåndsregler, der skal til for at beskytte os imod den sande virus, hvilket er shirk, politeismen. Selv sendebuddet Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, han sagde til Allah, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam, wa astaghfiruka lima la a'lam. Allah, jeg søger tilflugt hos dig for ikke at begå shirk i det, jeg ved, og søger din tilgivelse for, hvad jeg ikke ved. Og Ibrahim alaihi salam, Allah nævner om ham i Al-Quran, at han siger, Rabbi jnubni wa baniya an na'bud al-aslam. Allah, gør sådan, eller min herre, gør sådan, at jeg og mine børn ikke tilbeder statuerne. Læg mærke til det her, at de her to er de mest elskede hos Allah, og alligevel er det dem, som frygtede at falde i shirk allermest alaihi salam. Tænk, hvis man gjorde lige så meget ud af det, som man har gjort ved den her epidemi, vi har i dag. Hvor mange var man blevet reddet? Det er ikke anderledes i Ramadan. Allah har givet os et formål. Taqwa Allah. Kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Og derfor går ikke op i pynten omkring i Ramadan. Serier og film, klippe klistre, hygge aftener med og desserter og andet. Fokuset her er at taqwa, gudbevidsthed og gudfrygtighed. En velbefalet træningsordre fra Allah om at afholde os fra det, der i virkeligheden er tilladt for os. For så at gøre det nemmere i og efter Ramadan at holde os fra det, som ikke er tilladt for os. I en tid, hvor mange er hjemme, drag nytte af det. Lær dine børn at holde afstand fra den sande virus, politeismen og shirk. En tid, hvor ens onde nafs går i samarbejde med shayatin al-insi wal-jin. Og sekularismen, der overlader folk til at tro, at vi nu kan lægge vores egne retningslinjer. Og hvor du er, søster, ikke skal lade nogen fortælle, hvor du skal, hvad du skal have på af påklædning. Hverken dine forældre eller Gud. Og hvor du, kære bror, vælger frit, om du vil giftes med en mand eller en kvinde, subhanallah. Da vi undlod Allahs retningslinjer, mistede vi forstanden, han skabte os med. Du som mor, giv dit barn i forhold til Allah og Koran. Fortæl dem om heldet, der åbnede op for Europa i en tid, hvor de var helt fortabte. En tid, hvor Allah bragte disse mænd i kamp for så at fylde jorden med orden, organisering, viden, tryghed, velfærd, modenhed og fornuft. Du som mor, vær hende, som Umar ibn al-Khattab hørte sige, hvis Umar ikke ser dig, så siger Umars herre dig, Allah. Han ægtede hende med en af hans sønner. Ud af det kom der Umar ibn Abd al-Aziz, der fyldte i hans khalifatid jorden med retfærdighed, som sjældent var set. Bag alt dette var en kvinde, der levede op til rollen som mor og hustru, og ikke arbejdsløs, som man omtaler hende i dag. Spurgte man næsten samtlige ulema, hvem der lærte dem al-Quran, hvad svarede min mor? Lad dem ikke fortælle, når du opdrager datteren til iffah, renhed og beskedenhed, at det der er radikalisering. Lad ikke hendes forbilleder være prinsesser fra Frost, og lad Khadija og Aisha være hendes drivkraft. Opdrag drenge til at være sande ledere. De sniver jo ikke andet end liberalistiske indsprøjtningsmidler. Tænker man, det her er ekstremt, siger vi ikke andet end, at det her er tarbiyah. Hada wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.